Så klokken, hvem er han lige? Jeg mangler 8 minutter i episode 26. Jeg ligger ved at falde i søvn, det går jo ikke. Så lad os tage et glas cola. Og et par lakridser med, så kan jeg lige uploade den her. Jeg har sådan set gået i sengen, jeg har kigget på Danmarks Radio. TV-guide, jeg synes ikke der kommer noget, hverken på DR1 eller DR2. Så, men jeg spiser ikke mere i dag, hvis det lige skulle være et par tomater eller et stykke agurk. Spiser ikke mere dag. I morgen er det så to mere æg og rugbrød. Og så skal der skrælles kartofler til mandag og mandag. Og onsdag. Og så ikke tirsdag, torsdag, så bare med fredag. Så skal nok være noget vægttab, tror jeg. Men hvis jeg skulle tage en lille smule på, det håber jeg ikke. Altså, jeg helst ikke tage noget på, jo, men så taber man bare et enkelt kilo eller et halvt kilo, så er det bedre end ingenting, ja. Ej, jeg tror, jeg taber mig mere, det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af på fredag. Og så er der ikke noget med at sige, at når jeg puh, lækkert, så kan jeg bare fortsætte med at spise. Det kan jeg nemlig ikke, fordi så tager jeg det hele på igen, jo. Så hvis jeg skal tabe mig nu, er jeg nødt til at fortsætte mit vægttab, mit diæt resten af året. Yes, vi tager et par lakridser mere. Nå, så vi tager det sidste. Så er der ikke mere spørg. Men jeg er kommet halvdelen igennem påsken. Jeg vil se videre på den her. Kan I have en god lørdag aften også?